God aften, og velkommen til Angora by Nights. Jeg hedder Simon, og i aften er det mig, der er vært. I går var det Esben. Jeg ved ikke, om du så med. Hvis ikke, så skulle du i hvert fald tage og se med i morgen, når det er vores tredje mand, Rune, som er vært. Og egentlig synes jeg, skulle det også, at du skulle blive hængende nu. For der kommer nemlig til at ske rigtig sjove og spændende ting her i studiet. Jeg får besøg af nogle spændende mennesker, som jeg glæder mig meget til at snakke med og høre deres historie. Jeg vil præsentere jer for aftens gæster. Vi får besøg senere i programmet af dyreterapeut Sødebo. For det er nemlig sådan, at jeg har valgt, at aftens program står i dyrenes tegn. Så det hele får lidt en snært af dyr og hvad dertil hører. Og før Sødebo får jeg besøg af en mand, der hedder Jarni Broby. Og Jarni har taget sin bror med. Og der knytter sig en lidt skæg historie til Jarnis bror, for og det er jo faktisk den, vi skal høre. Men jeg kunne da lige løfte sløret for, at den her mand faktisk ikke er en mand. Det er hunden Freja. Tidligere menneske, i dag hund. Hvis du er spændt på at høre mere, så se med nu, for jeg vil introducere aftenens første gæster. Jarni Broby og hunden Freja. Kom derind med dig. Kom derind med dig, en dumme krøkøler. Så vil du komme ind med dig. Så ind med dig. Nu spiller vi vand af det hele. Nu skal vi lige have en stol, ikke? Du vil kun have en stol? Ja. Og hvad så med Freja, siger du? Det finder vi jo lige om lidt. Jeg tror, jeg lige jeg sætter den her. Ja, Freja! Nu kommer du her. Jeg lige tager det vand der. Nu tager det vand der. Nu sætter vi det ind i her, du. Nej, Freja, nu ikke kravle op i vandet. Freja! Freja! Nu kommer du herind i en dumme køler. Jeg går ud fra, du kommer herind. Kan du komme herind, så passer vi på vandet nu. Så, nu sætter du det her. Kom så sæt dig ned. Kom så sæt dig ned. Nu breder vi tæppet ud. Ja. Og man skal have sige på. Velkommen til. Tak skal du have. Og værsgo at sidde ned. Jo, tak. Jarni, brug. Og det var det drik senere. Nu hold nu kæft. Nu hold nu kæft. Så. Ja, senere skal vi se Jarni udføre hundetricks sammen med hunden Freja. Men allerførst skal vi måske lige vige et sekund til at høre, hvad der egentlig er gået forud for, at Freja er blevet som hun ja, er. Ja, det er du nok interesseret i at høre om. Ja, det. Ja, det kunne forestille mig, du er interesseret i at høre om. Det er det, du garanterer interesseret i at høre om. I en eller anden forstand er jeg i hvert fald, ja. Ja. Det er de alle sammen. Ja. Nu prøver jeg at præsentere historien sådan, som jeg har forstået den. Og så må du prøve at bekræfte eller afkræfte, hvordan du har oplevet det. Det kan vi godt hitte på. Før hed Freja Torben. Ja, det var Torben. Og var ganske almindelig menneske og din bror. Ja. Ja, ikke? Jo. Men så sker der det tragiske for 9 år siden. Nej. Nå? Ikke for 9 år siden. Dengang han var 9 år. Dengang han var 9 år, okay. Ja. Ja, det. Det er ikke altid, jeg lige har forstået, hvad det er, du har fortalt mig i telefonen. Det, nej. Det er en svær dialekt. Det er en svær telefon. Hov, Freja! Ja, så kom herud. Så kan du også. Abort! Freja! Du er simpelthen nødt til lige at få. Kan du så komme herud? Også fordi, at det her. Sæt den i din skige hund. Det er dyrt udstyr, vi har her med mikrofoner og det hele, ikke? Ja, Freja, kan du så komme herud? Der er hundekiks. Freja! Så er den gal. Der er hundekiks. Nu løber han efter sin ene hale. Freja løber rundt det efter sin hale nu. Se her, Freja, der er hundekiks. Eller det som. Der er hundekiks. Kom så. Ja, hent den. Torben løber rundt efter sin røv, kan man også sige. Nej, det sker. Ja, du må hellere fortælle det. Da Torben er 9 år. Da Torben er 9 år, der har han en hund. Som han har haft en, han var 2 år. Ja. Som hed Freja. Som hed Freja, ja. Og dengang han blev. Og der snakker vi altså en fuldstændig normal hund. Fuldstændig normal hund. Som havde været hund. Det var en labrador. Ja. Så dengang, hvor Torben han blev 9 år gammel. Mm-hmm. Der har min far, der har nu fået nok af den gamle køler. Ja. For den går og konstant og roer i hans ting. Ja. Og laver numre. Ja. Med min far. Ja. Så en dag, så tager han af øks. Og så kløver han af roet over den. Så tager din far øksen og simpelthen hugger hovedet af Freja. Ja, for så giver han en gift. Og så kløver han af hovedet over den. Og så kløver han hovedet på den, ja. Og det var der, hvor han blev skør. Så troede han var Freja. Ja. Så kom herud, Freja! Nu sæt du den i. Og siden den dag, så har jeg sgu passe på ham. Så har du haft ham som hund. Ham.
Så, alt nu med det her nu. Kan du så komme væk? Kan du så komme væk? Frikke. Ja. En frikke hund. Ja. Han hele tiden kravler op på mig. Hvilken hundetype er Freja? Ja, det er vi tit prøvende at spekulere på. Ja. Det... Og det er været nogen for mig, det var jo en labrador til at starte med. Ja. Men det er det længere. Det er det ikke. Nej, det er det. Nej. Det er vel... Det ved jeg fra mig. Det ved du ikke rigtig nej. Nej. Der er han min hund. Og det er en hanhund? Nej, det er en hundhund. Nå, det er en hundhund? Ja, det er Freja. Det er Freja, ja. Okay. Det er Freja, der er en hundhund. Nu skal han have en god ved. Nu kan du se, nu er han sulten. Ja. Nu er han fandme blevet sulten. Kom så, kom her, Freja. Hva? Se, nu skal du se her. Ja. Kom så, kom her. Tak, godbilden. Kom så, kom her. Og nu ser han helt aggressivt. Kom så, kom her. Det er en københavner. Den københavner. Nej, det vil du godt have. Nå, det er ikke, der er ikke helt styr på... Nej, den skal vi lige træne, den der. Ja, den er lige træne, den der, ja. Det er lidt inspireret af Kvik fra Matador, kan jeg næsten forstå. Ja. Der er flere gode bidder. Der er flere gode bidder. Tror du, Freja vil kunne lide sådan en lille karmel her? Nej, det må du ikke give. Så får en dårlig mave. Skal vi snart have en film? Ja. Det synes jeg, vi skulle tage at gøre, og så kan vi vende tilbage efter et lille indslag og måske se... Kom så, du skal lige for mig. Se nogle hundekunstnere. Ja. Kunne det ikke være spændende? Jo. Ja. Så det kan prøv vi at det, vi... se med derovre, ja. Så kigger vi lige på det indslag. Den hund, jeg kan få den hund til alting. Nej, det er ikke rigtigt, for jeg kan få den til alting.